I nat var jeg til julebal i Nisseland. Åh, vi lavede en masse nisseskæg. Simsalabum! Simsalabum! Og lige passam! Og lige passam! Og så bare en, der lige siger, wush! Wush! Bare en mere wush! Må man smage? Må han smage? Ja! Bare en enkelt! Bare en enkelt! Bare en trulle tø... Nej, ved du hvad, jeg tager lidt... Tænk, hvad sagde jeg? Lad os se! Jeg står og kigger i sin kristne. Jeg siger puff. Mig! Mig! Det er altså mig, der siger puff, ellers så går det galt. Der gør ganen blød. Øj, hvor var I gode til at smaske. Klap lige af jer selv.